jo ikke stå der. Hver gang jeg går derhen, så kommer de med vandballon og fyldt med urin. Nej, det gør vi ikke. Altså, hver gang jeg går derhen, så bliver over, de bliver overfaldet med vandballon. Ja, det bliver ikke overfaldet. De kaster nogle vandballon. Det er vandballon. Nej, der er urin. Men der vil vi ikke stå. Vi vil stå der, hvor det er anvendt. Det er anvendt foretog over for at være skal sige. Ja, det er der. Ja. Og der er jeg gerne stille hen, men vi kan stå lige sådan her, og deres budskab vil komme frem på akkurat samme måde, som hvis vi står der. Altså, jeg skal bare lige forstå. Du synes, at det, man bruger laser, som gør folk blinde, og det, nej, man... Nej, og laser gør ikke folk blinde. Det kræver et stykke tid, hvor vi skal lide de øjne, og vi har jo solbriller på alle. Du ved jo ikke, hvad du taler om. Du ved jo ikke, hvad du taler om. Så det er den ene ting. Du aner ikke, hvad du taler om. Jamen, det næste ting, det er, at hvis vi står og bliver syet til med vandballoner, så er det jo ikke en demonstration, der ikke bliver forstyrret. Jeg kan ikke se, at nogen af jer er overhovedet på fri. Ah, okay. Ja, det er godt. Ja. Men jeg synes, det er utroligt nedladende. Jeg synes, det er utroligt nedladende. Altså, jeg prøver at være med at sige, at vi kan sagtens stå derovre, som at stå der. Jeres budskab vil komme frem på akkurat samme måde over for brugerne af dem, som I ønsker. Okay, og hvis vi bliver kastet vandballoner, så er det bare ærgerligt at være. Nej, men derovre bliver der ikke kastet andet, end de bliver taget af træerne og alt muligt andet. Så det er jo, det er jo ikke sandt. Det er ganske enkelt ikke sandt. Jeg bliver nødt til at flytte mig, ellers bliver jeg ramt. Ja, det er korrekt. Jamen, det kan du også sagtens nå, fordi der er så langt over. Altså, der er ikke noget farligt i en land. Nej, det er jo vold efter 44. Politi er bange for de autonome. Det er den eneste forklaring. Ja, det har jeg så. Nej. Ikke så længe du er indsatsleder. Kan du holde den her deroppe lidt? Ja, jo, det kan jeg godt. Bare mod mig. Okay, okay. Og nej, den, sådan okay, det er. Okay, den vej, okay. Stop de kriminelle autonome! Stop de kriminelle autonome! Stop de kriminelle autonome! Ja, det synes jeg faktisk. Jeg gider ikke diskutere med dig. Men altså, man kan ikke diskutere. Stop de kriminelle autonome! Stop de kriminelle autonome! Farvel med dig. Nej, jeg har lige så meget lov til at stå også, som du har. Jeg har lige så lov til at stå og sige noget til folk, jeg ikke kender, som du har, ikke? Jamen, så tag løs. Det gør jeg også. Stop de kriminelle autonome! Jeg synes, at det er en god idé, at blive filmet. Hvorfor? Ja, du er jo sådan en, som du synes, det vil være en interessant ting at få ud på nettet. Hvorfor det? Du taler for, at folk går vold. Det gør jeg ikke. Jeg taler for, at man ikke skal stå og råbe folk. Ja, det gør man i en demonstration. Det er jo ikke en demonstration, det er. Jo, det er det. Det er din magt. Hvor ofte kommer du i bunden? Det er lang tid siden, jeg har været her. Jeg skal pensere ikke med de mennesker. Jo, det gør du. Stop de kriminelle autonome! Nå, men det der skete her, det var, at indsatslederen for Københavns Politi, han synes ikke, at det er vold at kaste med vandballon og fyldt med urin på andre mennesker. Så han synes, at vores demonstration kunne jo fint stå her. Og så sagde jeg, jamen det kan den jo ikke, fordi vi bliver jo hele tiden bombarderet med vandballoner, som er nødt til at flytte os. Og så sagde han, jamen det er jo fint, jeg kan jo ikke se nogen, der er blevet ramt. Og så viste jeg ham mit, hvad hedder det, lederste af mine bukser, hvor der åbenlyst er noget væske på. Og så sagde han, jamen det kan jeg også se, det er også blevet meget vådt, det er vel nok synd for dig. Så det er den måde, Københavns Politis indsatsleder agerer på, simpelthen, ikke?
Stop de autonomes vold! I fængsel med de kriminelle autonome! Så, Københavns politi har jo for 117. gang vist, at de simpelthen er bange for de autonome. Fordi indsatslederen, han er en moralsk svigtning og kujon. Bliver der kastet noget? Ja. Okay. Fremover synes jeg, at vi skal råbe vandballoner, der bliver kastet noget, så andre også kan høre det. Det gør vi. Det er godt. Så man kan jo sige, at jeg er ikke så tilfreds. Jeg kan sige, at jeg har jo ikke noget at skjule, fordi den her demonstration, den er en demonstration mod de autonome folk. Og derfor har jeg ikke noget problem med at streame live, for der er ikke noget, jeg siger her, som jeg ikke kan stå. Ja. Vandballon! Det er ærgerligt, at vi bor i et land, hvor politiet ikke har nosser til at stoppe kriminelle autonome. Ja, vi kommer herned, så vi kan snakke om det. Hvorfor gør jeg det? Nå, okay, jeg tog et bad for en time siden. Det er faktisk rigtigt, fordi lige før jeg tog herud, der tog jeg et bad, sådan at jeg kunne blive rigtig varm, og så barberede jeg mig med barberskum. Så det er derfor, jeg kan huske, at jeg tog et bad, fordi at det var noget, jeg gjorde lige inden jeg kom ud af døren. Ja. Så det har været cirka kl. 13.20. Ja. Ja, yeah, okay. Oh, yeah. Stop de autonomes vold! I fængsel med alle autonome! Hvis du lige gider holde den lidt, lige sådan her, præcis sådan. Nu overtog jeg selv et øjeblik den ene livestreaming. Det er jo sådan, vi livestreamer både fra Frihedens Stemme og fra min personlige profil på Facebook, så vi får det hele med. Og den journalist, der hedder Theodor, der også følger med demonstrationen, han optager også noget, som kan blive sendt senere hen. Status er, at jeg har sagt til politiets indsatsleder, at demonstrationen var anmeldt til at stå Baldersgade 20. Det er lige foran Baldersgade 20 på den anden side af vejen. Og der kan vi jo ikke stå, for der bliver vi overdænget med vandballoner, hvis der er vand i. Det kan man diskutere. Og så sagde han bare, at vi stod fint, hvor vi stod her. Så sagde jeg, det gør vi ikke, fordi selvom vi står her, som ikke er der, hvor vi skulle have stået, der er der jo ikke simpelthen... Der er der jo ikke beskyttelse mod at blive overdænget med vandballoner. Stop de autonomes vold! Stop dig selv! I fængsel med de autonome! I fængsel med dig, mand! For hvad? Det her, det er en lovlig demonstration! Nej, det er jeres hovedkvarter, når I planlægger kriminalitet! I blev ransaget for nogle måneder siden, hvor man fandt alle jeres ulovlige genstande. Ja, det er træls, at en lovlig demonstration ikke kan få lov til at blive afviklet, uden at blive overdænget med kasteskyts, og at Københavns politi er fløjtende ligeglade. Andet kan jeg jo ikke sige.
Især fordi det her det er en tværpolitisk demonstration, det vil sige, at alle politiske observanser er velkomne, så længe at de ikke anerkender voldsmandens veto som et rimeligt arbejdsredskab. Voldsmandens veto, det er jo, at man reagerer med vold mod dem, der er uenige med en politisk. Det vil sige, at reaktionen mod ytring, man er uenig i, det er at begå vold mod den, man er uenig med, som ytrer det her. Og det er jo det, som de autonome gør konstant. Ballon. Nu smadrede de også en ballon ned i en bil. Og Københavns Politi, som til. Står derovre. Kommer en ballon nu. Københavns Politi, som står derovre. De gør intet. Han kaster igen nu. Stop de autonomes vold! Stop de autonomes vold! Stop de autonomes vold! Stop de autonomes vold! I fængsel med de autonome! Stop de autonomes vold! Ja, det er en interessant demo på den måde, at jeg råber et budskab, som 99% af befolkningen er enige i, nemlig stop de autonomes vold. Og reaktionen for de autonome, det er at begå vold ved at kaste vandballoner fra toppen af deres højborg-bumsen. Så det er også laserstråler. Stadigvæk eller hvad? Okay. Lige nu? Indsatslederen fra Københavns Politi viste sig at være dybt inkompetent og begå den kristne dødssynd, der hedder hovmod. Nemlig ikke nok med, at man tror, man er bedre end andre mennesker, man tror, man er bedre end Gud. Og det han sagde, det var, at sådan en grøn laser, den kunne ikke gøre folk blinde, og det var noget, jeg fandt på og sådan noget. Og så sagde jeg, hvor ved du det fra? Det vidste jeg bare. Nu er det sådan, at 10 minutters research på nettet kan forklare, at der er grønne laser, der er så kraftige, at de kan gøre blind hurtigere end personen, der får med øjet, kan nå blinde. Og når jeg siger blind, så mener jeg ikke midlertidigt. Så mener jeg, at laseren brænder øjet, sådan at personen permanent er blind. Så det vil altså sige, at indsatslederen, han er en synder, det er selvfølgelig ikke nogen overraskelse, men stadigvæk er det jo trist, at det er sådan en knold, de har valgt til at skulle beskytte os i dag. Og resultatet er, at vi ikke er beskyttet. Ballon! Stop de autonomes vold! Stop de autonomes vold! Fratag de autonome bistandshjælpen!